ikke ud som lidt. Hello, og i dag der står jeg i mit køkken, det vil sige, at det er en Pernilles køkkenvideo. Yubidubidu. I dag så skal vi lave suppe, fordi det er efterår, det er ved at blive efterår, det vil blive koldt, det er træls, og ja. Yeah. Men i dag skal jeg vise jer min yndlingssuppe lige for the moment, og det er en, jeg sådan selv har fundet på og sådan noget, så jeg håber, at den er okay for jer også. Det er virkelig noget, der smager virkelig godt, vil jeg sige. Det tager ingen tid, det er super, super nemt, og man skal ikke rigtig bruge så meget, så yeah. Er der noget, man ikke kan elske ved det her? Skal vi ikke bare komme i gang med at få lavet noget suppe? Det vi skal bruge til den her nemme suppe, det er gulerødder, hønsebouillon, løg, tofler, noget pasta og noget vand. Så vi tager en gryde, og så skal vi bare have det her vand over i den. Og det er ikke sikkert, at jeg tager nok lige her, men så putter vi bare noget mere i. Det her vand skal bare hoppe og koge, og det ved I nok godt, hvordan man gør. Så skræller jeg nogle kartofler, jeg skræller nogle gulerødder, og jeg får ordnet mit løg. Det skal bare skrælle ud. Når vandet er koger, så skal vi så have vores bouillon-terning ned i. Og jeg har valgt at bruge hønsebouillon. Vi kan bruge grøntsagsbouillon eller andet. Jeg har valgt hønse, fordi jeg tænker høns, det forbinder jeg med suppe. Alt efter hvor meget vand, der kan du finde ud af, hvor mange bouillon-terninger du skal i. Men jeg skal have to i, åbenbart. Og de plopper vandet i vandet, og så skal det være sådan, der er noget opløses lidt. Og imellem så skruer jeg lige lidt ned for vandet, fordi det er den her quake i det her vand. Dan, der skal lige stå der og simre bare lige en lille smule, indtil vi lige får gjort vores grøntsager færdige. Så putter det her grøntsager noget herned i. Og så putter vi pastaen i, fordi det er det, der skal have næste langs tid. Inden jeg begynder at tude over det her løg, så synes jeg, at vi skal sætte dem ned i. Det er så det sidste, der skal i den her suppe, og nu skal det så stå her og koge i 12 minutter. Og jeg kan lige bare lægge lidt låg på, så der stadig kan komme luften til, fordi ellers så bobler det over. Det ved vi alle sammen. Det har vi vel alle sammen prøvet det der med, hvor vores vand er kogt over. Ups. Og her har vi så suppen. Jeg vil nu så spise den, men I kan lige få et hurtigt overview af den, fordi nu vil jeg æde den. Jeg er sulten, så. Så det var simpelthen alt for den her video. Jeg håber, at I prøver suppen af, fordi det smager mega, mega godt. Og som I kan se, så tog det ikke så lang tid at lave. Og måske ikke bruge en skid. For det meste, så har man alt det, vi har brugt i den her video. Det har man som regel i sit køkken allerede. Så det er jo mega smart, at man ikke skal ud og købe ind til det hele. Men jeg håber, I kunne lide videoen, og hvis I kunne, så må I meget gerne give den et like, for så vil jeg da klart lave flere Pernilles køkkenvideoer, eller bare meget madvideoer. For det plejer jeg godt at kunne lide, så ja. Så er det alt for den her video. I må have det mega, mega dejligt, og vi ses igen i min næste video. Adios!